Viktor Torp, hjertelig velkommen til Sarpsborg. Takk, mange takk. Det har vært mange klubber som har vært ute etter din signatur. Hvorfor valgte du Sarpsborg? Jamen, jeg synes Sarpsborg har præsenteret mig for et spændende projekt, og jeg synes der er nogle rigtig ambitiøse folk i klubben, som jeg har fået et godt indtryk af, og så synes jeg bare at klubben spiller noget fodbold, som jeg kan se mig være en del af, og så føler jeg, at jeg her i Sarpsborg kan tage det næste skridt i min udvikling og i min karriere. For dem fansen som lurer, hvem Viktor Torp som fodboldspiller? Jamen, jeg en spiller, der godt kan lide at have bolden med fødderne, godt kan lide at linke op med mine medspillere og kombinere med dem. Og ja, så kan jeg godt lide at komme frem på banen og være med i det offensive spil omkring assist og mål. Du har signeret en aftale med Sarpsborg frem til juli i 2025. Hvad er dine ambitioner i klubben? Jamen, først og fremmest så glæder jeg mig bare til at komme i gang og møde alle folkene og alle mine nye medspillere, og så håber jeg, kan på banen forvise mine kvaliteter, så jeg kan være med til at hjælpe holdet mod en masse gode resultater, og ja, det er egentlig det, jeg håber på. Hvor på banen liker du bedst at spille? Jamen, jeg kan bedst lide at spille inde centralt på banen, om det så lige er ja, 10 eller 8, vil jeg nok sige, er dem, jeg har spillet mest, og dem der, hvor jeg føler mig bedst tilpas. Men jeg føler mig meget fleksibel og føler, at jeg kan spille en del pladser, men det er klart inde i centralt i banen, jeg føler mig bedst tilpas. Så kommer du til Sarpsborg 1. juli og kan begynne at spille kamper fra 1. august. Hvad glæder du dig mest til? Jamen, jeg glæder mig mest til at spille kampe selvfølgelig. Det er det, man træner for, og så jeg glæder mig bare til at spille en masse kampe. Og ja, men først og fremmest glæder jeg mig til at lære mine nye holdkammerater og ligesom komme ind i gruppen socialt og ned på træningsbanen, så det er det, jeg glæder mig mest til.